Hej og velkommen til en ny video. Denne gang er det en ny indkøb eller pickups video, som vi skal kigge på. Og lad os starte med det ældste først. Der har jeg til SNES har jeg købt Pack in Time, Cosmo Gang, The Video, og det har jeg lagt noget gameplay op af i hvert fald. Og så har vi Chinese Road 3. Der er nogle flere på vej af japanske titler, fordi at, jeg har jo købt den der kære Retron 5, og ja, den er jo perfekt til at afspille alle de der lande. Og lad os se næste række. Der tager vi til den originale Xbox. Der har vi først The House of the Dead 3. Så har vi en klave. Grab by the Ghoulies. Og hvad står der der? Wrath Unleashed, tror jeg. Kan selvfølgelig også lige vise bagsiden af det. Så er der Battlegrounds og Magic the Gathering. Til PS2, der er en forholdsvis stor stak her. Og jeg er nu oppe på at have 410 PlayStation 2 spil. Men lad os starte med Gun Griffon Blaze. Så har vi den røde ninja. Så har vi Saint Seiya, The Sanctuary. Og Saint Seiya igen. Denne gang er det bare The Hades. Kan jeg godt lide det artwork, der er på her. Synes jeg egentlig, det er okay. Så har vi en lidt anden genre her. Clumsy. Hvad står der? Clumsy Shumsy. Så har vi Psycho. Gift. Nanobreaker. Shadow Memories. Fireblade. Så har vi Glass Rose. Så har vi Serious Sam, The Encounter. Og den har jeg også lagt noget Let's Play video op. Der er desværre lidt med lyn der, men ja, det må I lige være overbærende overfor. Så er der BUW, Don't Try This At Home. More hardcore than ever. Sådan. Så har vi Nightshade. Samurai Jack.
Og det her, det var et gratis spil, så det var dejligt. Og det er det næste også. Som her Makai Kingdom. Så har vi Ed, Edd & Eddy, The Misadventures. Og så har vi to her til sidst, som der var en på Gentleman Gaming, der sagde, at de var på tilbud, så dem skulle jeg da have. Mega Man X Collection. Og Mega Man Anniversary Collection. Og hvis vi så går hen til sidste generation, der var det tilbud ved GameStop. Den her fik jeg for, jeg tror det var 75 kroner. South Park. Og det skulle være lidt et genialt spil, men nu må vi høre eller se. Desværre så er det her opal-udgaven, og den er åbenbart mere censureret end, end den amerikanske. Det er jo ikke noget, man normalt ser. Så var der Midway Arcade Origins. Og jeg tror, jeg gav små 30 kroner for den, så det er jo fint nok i forhold til de spil, man får her. Så den sidste her, som jeg har let et stykke 10 efter og endelig fundet til en ordentlig penge, jeg tror, jeg gav... Det er ikke 75. Det er Bully Scholarship Edition. Og det glæder jeg mig til at prøve. Det skulle være et rimelig fedt spil. Og GameStop havde et tilbud mere, som jeg tog med. Jeg tror, jeg gav 100 kroner for det. Det må vi se, om det er værd eller ikke. Men Limited Edition er Killer is Dead. Og det sidste spil i denne her omgang, det er til Xbox One, og det er Sunset Overdrive. Men det var alt for mig den her gang, og som altid, så smider jeg snart en video op igen. Hej hej.